Men vent. En creeper? Oh my god! Vil du også være mega mandig? Så køb dig en mandig t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandighjel.shop. Hey, hey, hey allesammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige på kanalen. I dag skal vi spille Minecraft. Vi skal rent faktisk spille et Minecraft-spil, hvor det gælder om at blive den største og stærkeste el i en arena. Ja, måske ikke en el, men den stærkeste kriger i hvert fald. Og det bliver mig, Ellie Gaming. Vi skal kæmpe mod alle mulige monstre og bosser ind i en stor arena. Det skal være sådan nogle super muterede monstre. Jeg synes, det lyder mega fedt. Hvis du også synes, det lyder mega fedt, så giv den her video et kæmpe super muteret monster like. Og skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad du skulle hedde, hvis du var et super muteret monster. Jeg skulle nok bare hedde super muteret el. I kan også subscribe til kanalen, hvis du synes, det lyder mega fedt. Lad os komme videre, mand. Så det her, vi spawner, så vi kan vælge en standard arena og alt muligt andet. Jeg ved ikke, der er lidt låst der. Lad os prøve at se her. Mutant Battle Arena Game Modes. Monsters versus Monster Action kan vi vælge. Vi kan også vælge Mutant Rush. Så skal vi kæmpe mod 18 mutanter. Okay, her kan vi lære sådan baggrundshistorien for monstrene. Vil vi ikke godt lige høre det? Oh, så kan vi gå herud, eller hvad? Nice. Så har vi nogle words og græskarlanterne. Jeg troede, der var et eller andet monster, der ville komme og fortælle mig om, hvordan den var vokset op som lille. Vil det ikke bare være mega fed? Ved du hvad, jeg skal lige have noget af det her, dog. Skal der lige have noget af det her, dog. Alt det her, jeg ved faktisk ikke, om vi bliver sat ind og kæmper nu. Lad os prøve at se her. Så hvad er den der for en? Den giver plus 10 liv. Damn, siger jeg bare. Og så har vi den der. Vi har også en træfog. Og vi har den der. Jamen, det bliver da mega fed, det her. Hvad har vi herovre? Not great set. Normal set. Okay. Jeg tager det normale. Open door. Okay. Så vi må ikke komme ind den vej. Så prøver vi at gå ind her. Lad os prøve at se. Kan vi komme ind her? Open door. Access denied. Access denied. Det skal du da ikke bestemme. Jeg skal da nok selv bestemme. Okay. Så vi har en... Hvad er det, vi har her? Vi kan også bruge den her. Kom lige tilbage, tak. Hallo? Yeah. Jeg er ikke bange for dig. Okay, skulle jeg være bange for dig, eller hvad? Nej, det skulle jeg ikke. Vi fik dig. Så nu har vi fået en fiskestang og en bog. Jeg behøver ikke. Access denied. Du skal ikke sige access denied til mig. The lightning... Okay, så den her, som de kalder en fiskestang, den kan jeg bruge til at... Den kan vi bruge til at smadre ting. Okay, jeg ser det. Sådan, jeg ser det. Jeg ser det. Gå lige væk, mutant baby! Mutant baby! Mutant baby, kom væk! Sådan, okay, vi har for mange kartofler, mindre vi havde det med forvejen. Hvad sker der? Du er en total pirat monster tingeling. Jeg ved ikke helt, hvad han var, men jeg tænker, han var en pirat monster tingeling. Det ved jeg godt, hvad, ikke? Det ved jeg godt, hvad, ikke? Jeg vil gerne lige have lov til... Venner, jeg vil godt lige have lov til at komme ind. Jeg vil godt lige have lov til at komme ind her. Gør det væk med dig! Gør det væk med dig! Okay, jeg føler lidt, vi har taget en story mode, vi ikke burde have taget. Vi skal kæmpe mod... Venner, open. Det, hvad skal vi nok sige? Nu går vi i arenaen. Vi tager den her rush. Lad os prøve at se her. Så kan vi vælge not great set. Men vi vil have den her, ikke? Det er det, jeg vil have, ikke? Vi vil have det gode, ikke? Så nu får vi det samme, som vi fandt før med story mode. Den her gang, der skal vi bare ind og kæmpe i en kæmpe arena. Og ved I hvad? Hvis der er noget, vi kan lide, så er det at kæmpe i en kæmpe arena. Fordi hvorfor skulle vi ikke kunne lide det? Vi er jo rigtig gode til at kæmpe i en kæmpe arena, tænker jeg. Hvis vi også lige får sko på det hele, så tror jeg, det bliver rigtig, rigtig fint der. Level 1. Bonus level, men vi starter med level 1. Get ready. Jeg er totalt klar til at kæmpe mod nogle monstre. Er derude, publikum? Hæpper I på Alien Gaming? Alien Monster Gaming? Ja, ved du hvad? Du har ikke en chance, du. Du har ikke en chance. Gotcha. Runde 2. Edderkopper. Okay, men jeg er totalt god. Okay, det er en lidt større edderkopper, end jeg lige havde regnet med. Okay. Okay, den er godt nok stor, den edderkop. Gør, jeg ikke er bange for edderkopper. Jeg er ikke bange for dig. Det er jeg ikke. Så gå væk. Edderkop. Edderkop. Jeg var ikke bange. Lød jeg bange? Jeg synes ikke, jeg lød bange. Jeg var helt standard. Det der. Meget, meget dyb og slet ikke bange stemme. Jeg kunne bare komme an den edderkop der, og det var slet ikke, fordi jeg var for bange for den edderkop. Jeg lyder ligesom Bobby Olsen for Team Easy On nu. Bobby Olsen flækker folk i arenaen her i dag. Sådan, tag den, Bobby. Eller, ja, det er mig, der Bobby. Tag den, monster. En ocelot? Er det en kæmpe kat? Okay, den er rimelig stor af en kat at være.
Kunne du ikke have haft en anden stemme? Det der, det lyder bare, som om du er en kat, der bliver kvalt i et eller andet. Okay. Venner, vi har alle mulige ting her, og alle mulige pile. Så hvad skal vi kæmpe mod nu? Okay, slap lige af, du. Jeg synes, det bliver større og større, de her. Der er en ting, der skammer mig lidt, det er, når vi skal til at møde nogle creeper, for eksempel. Hvis der er creeper, ved vi jo teknisk set ikke, om der er. Men vi har ikke set nogen creeper endnu, men vi har set mange muterede andre ting. Så hvorfor skulle vi ikke også se en creeper? Eller prøv lige vent. Kan der være en muteret enderdrag og withers? Kan der være nogle muterede af dem? Det kan der jo teknisk set godt. Sådan, tag den. Tag den, champ. Sådan. Okay, jeg tror lige, vi er nødt til at slå dem her tilbage på ham. For det kan han godt. Åh, Dan, jeg slår det hele tilbage på dig, ikke? Skal ikke finde sig i noget. Jeg finder mig ikke i noget. Tag den, champ. Jeg flækker dig. Jeg ved tænkt set ikke, om vi flækker ham, men jeg prøver alt. Vi fik ham. Oh, yeah. Vi har stadig rimelig meget liv. Level 2, get ready. Skeletter. Det er lidt et andet skelet, end vi normalt kender. Aha. Prøv lige at se det der skelet. Det ser jo mega godt ud. Bortset fra, at det ligner, du har et par for korte jean shorts på, hvilket meget få mennesker i verden kan bære. Og du er måske en af dem, kunne du godt se sådan noget, faktisk. Okay, kan vi kaste med dem her, please? Please sig, jeg kan kaste med dem her, cave spider. Okay, jeg har på fornemmelsen, det her bliver ikke sjovt. Okay, jeg havde ret, det bliver ikke sjovt. Okay, det gælder, vi skal flække den her så hurtigt vi kan. Sådan, vi fik den, ikke? Skynder vi os at spise det forgyldede æble her. Muligvis også lige noget af det her. Vent. En creeper. Oh my god, hvad sker der? Kan du springe i luften? Hvor er det, den der? I det mindste springer den da ikke i luften. Ikke lige nu i hvert fald. Creeper man. Slap af, creeper man. Hvad sker der nu? Totalt muteret creeper. Oh my god. Hvor er det, Satan? Jeg har lidt på fornemmelsen, at den sprang i luften der. Okay, nu er det en ulv. Vi kan ikke regenerere liv lige nu. Gå væk med dig. Væk. Dømme ulv. Okay, tag nu emeralder. Så tag den dog. Jeg er betalt for at gå væk. Gå derud og tag dig en skål med lækker ulvefoder. Gør det jo ikke andet. Okay, det var meget bedre. Læg dig ned og dø. Det kan du også gøre. Men det er også min. Stray. Hvad stray? Skelet man. Skal vi lige prøve at se, om vi kan lukke den her? Oh, yeah. Okay, jeg kan godt lide den her armbryst. Godt være, den lader lidt langsomt. Men hallo? Den skyder godt. Okay. Nå, nu stikker du af. Så, ved du, jeg bliver bare med at skyde nu. Jeg er jo totalt... Okay, slap lige af. Nu bruger vi sværet, ikke? Nu kan der være noget flame på det her sværet. Nej, ved du hvad, det er faktisk ikke... Der skal slet ikke være noget ild på deres vær, fordi... Prøv at forestille jer, at jeg sætter ild til den her, ikke? Og den så sætter ild til mig. Det vil være rimelig dumt. Wither skeleton. Okay. Tænker vi lige kan bøffe en af de her. Sådan, ved du hvad? Vi bruger den her. Sådan, ja. Lige face. Vi guider den. Jeg ved ikke, hvor god... Okay, slap i. Okay. Sådan, ja. Og så den her vej. Ja. Yes! Jeg kunne godt lige tænke... Jeg ved ikke, hvor mange gange vi skal ramme med den her. For at flække den. Men alligevel, jeg føler, vi gør det godt. Yeah! Tag den, Wither Skeleton! Jamen, hvor mange slag skal du have, altså? Hvor mange slag skal du have lige i face? Eller lige i ribbenene? Godt, hvad vi lige prøver den her. Så tag den. Okay, så fik vi dig. Vi fik noget kul. Vil du være, det er okay. Jeg behøver ikke noget kul. Level 3, get ready. Vi er nu på level 3 lige nu. Level 3, en vindicator. Nu begynder det at være nogle ting, som jeg ikke helt har styr på, hvad er. Okay, du er en vindicator. Du er godt nok hurtig. Du er en stor, hurtig bølle med en kølle. Gør væk, bøllekølle. Bøllekølle, så er det væk, du. Nej. Okay, jeg laver mit hopangreb. Hopangreb. Farlig hopangreb. Hoja! Tag den. Jeg lavede mit farlige hoja-trick. Med meget
Vores armor ser ikke for godt ud. Zombie-piklen? Godt være, vi snart skal have et nyt sæt armor, faktisk. Kan vi det? Ja, det er tvivl om. Ja, vi kan det. Åh, dumme zombie-piklen! Det var godt, du lige døde der. Det var rigtig fint. Det var ligesom det skulle være, vil jeg sige. Hvordan har mit armor det? Det kan tage nogle flere til runde 15. Hvad var det? Var det 18 runder, der var? Okay, lad os lige spise en af dem her. Jeg tror, vi har brug for det med ham der. Okay, du ser rimelig sindssyg ud. Damn! Du er da blevet mega meget creepy. Master creepy man. Hvad sker der? Okay, det skulle du ikke have gjort det der. Jeg sagde, du skulle ikke have gjort det jo. Sagde jeg det ikke, men jeg vil gerne lige sige, at jeg sagde det faktisk. Snow Golem. Wow. Ja, nu vi tisser på dig, og vi puster på dig. Vi gør alt for, at du skal være varm, ikke? Og jeg kan godt sige dig, du skal ikke have et ben til jorden. Sådan. Flække. Flække. Oh yeah, der blev du flækket, hva'? Tag den, mand. Tilberedt svinekotelet, det vil jeg åbenbart ikke have. En witch. Det ligner en witch på stiv yder, det der. Det kan også godt være, det er det. Står du bare og... Han står bare og chugger potions. What? Så prøv at se det der. Han er totalt hulk. Han står lige her. Næ, det er da Obelix, det der. Det er totalt Obelix. Han står bare lige og drikker alt muligt, og så bliver han totalt stærk. Okay, vi er nødt til at spamklikke på ham der. Vi fik ham. Godt. Og så flækker vi lige et æble her, for jeg ved ikke, hvad der venter os næste gang. Ewoker. Okay. Okay. Han ser rimelig sindssygt ud. Og vi er stadig i poison. Det er da rimelig trist, at vi... Hvad gør du? Er det en Herobrine-gris, det der? What? Okay, jeg føler lidt, at vi er lidt outmatched her. Vi skal have nogle potions her, ikke? Styrke-elixir. Det her. Jeg har ikke lige set, hvad det er, vi poster lige nu. Sådan er væk. Sådan, ikke? Vi bruger styrke nu. Sådan. Okay. Stop. Jeg har ikke bestilt jer. Okay, kan vi lige... Har vi nogle regenererings-elixir? Yes. Sådan, ikke? Så har vi den på, ikke? Hvor er du hen, din med dit? Du er derovre, ikke? Nu regenererer jeg så meget, som jeg overhovedet kan. Du... Det er godt nok snyd, det der. Hvad sker der for nogle tryllemandstrik, de der? Og så teleporterer han sig ligesom en endermand og laver nogle grise her. Du skal ikke lave grise! Har jeg sagt, det var okay at lave grise? Jeg har ikke sagt, det var okay at lave grise, det der. Please, sig, vi har noget regenererings-elixir. Ja, okay. Yes, jeg skal have den her. Sådan, okay. Good. Got him. Og nu har vi fået den her. Vi har fået to af dem, faktisk. Congratulations! Vi har vundet Rush Trophy Mode. Og nu kan vi fighte tre specielle bosser. Steely Joe, Farmageddon og Drowned Dan. Okay, jeg kunne godt lige tænke mig at få et nyt sæt. Hvad står der her? New Equipment. Ja, New Equipment. Okay, kan vi lige... Det vi skal kæmpe mod nu, det er, at vi skal kæmpe mod nogle af bosserne. Face off against terrifying foes. Vi skal kæmpe mod de her bosser, ikke? Vi skal bare af med en lille bit smule af alt det, vi render rundt med her, fordi vi har alt for meget gøjl. Sådan, ikke? Så lad os tage et nyt sæt her. Flere potions måske. Lad os se engang. Regenereringselixir, den var god. Så skal vi have plaskeregenereringselixir. Vi kunne også godt bruge en styrkeelixir, ja. Hvem skal vi kæmpe? Mutant Wither Farmageddon Power 2500. Skal vi ikke starte med den, der kun har Power 1250? Fordi vi ved ikke rigtigt, hvad der venter os her jo. Get ready. Drowned Dan, er det dig? Sender du seriøst? Det kan jo da ikke mene, han sender skildpadder efter. Okay, lad os lige prøve at se. Vi skal have styrkeelixir. Sådan, ikke? Hvordan kan du overhovedet finde på at sende din skildpadder efter mig? Det er da mega tavligt over for dine søde skildpadder, du. Okay, vi skal nok allerede poppe nogle elixir nu. Lad os prøve at se. Sådan. Okay, slap lige af. Jesus, han bliver stærkere og stærkere, ham der. Okay, det var da godt, vi startede med ham her. Okay, vi tager lige den her. Har jeg sagt, du kunne komme her i en dumme skildpad? Det er ikke din skyld, du har en dum herre. Hvordan? Okay, ja, hvad sker der, skildpadder? Jeg troede, vi var venner. Dumme skildpadder, stop.
Slap af, det er forbudt. Forbudt den! Niks, Pelle! Okay, vi er sikkert halvvejs på den her bandit. Men de der skildpadder der, de er godt nok nogle irriterende banditter. Kunne vi ikke bare kæmpe mod ham der i stedet for? I stedet for alle de her skildpadder også. Det er totalt tavligt, at han har taget alle sine venner med, altså. Jeg har ikke nogen skildpaddervenner, jeg kunne tage med. Synes jeg bare er mega tavligt, altså. Sådan, ikke? Så jeg tænker, vi snakker ham for afstand. Jeg ved ikke, om det kan betale sig. Men i hvert fald, jeg synes, at vi har lidt mere held med at skyde ham lidt for afstand. Det virker, som om det er bedre for os. Okay, slap lige af, slap lige af. Skildpadder, så er det nu, vi slapper af. Så I skal ikke med herovre, skildpadder. Kom så. Okay, jeg skal lige væk en gang. Jeg skal lige væk herovre. Jeg skal lige herovre. Aha. Skildpadder, jeg skal væk, tak. Stop med det der. I skal ikke gå og nappe til mig. Jeg synes, det er tavligt, I går og napper til mig. Altså, jeg er jo ikke sådan en skildpaddegudbid, vel? Jeg er en el, og alle ved, at skildpadder, de spiser altså ikke elge. Sådan har det alle dage været. Men elge kan godt spise en skildpadde, hvis de bliver rigtig dumme. Kan vi slå de der tilbage, egentlig? Hallo, jeg skyder på jeres master, hvis jeg vil det. Gå så væk. Kom tilbage. Jeg ved ikke, om den er det bedste at gøre. Okay, slap lige af. Hallo, champ. Våbenhvile. Jeg foreslår en våbenhvile. Okay, det var prøveskud. Det er slut med den der dumme leje, ikke? Vi lader ikke tage fat. Vi lader ikke høvdingebold. Vi lader ikke splat alien ud på gulvet. Det gør vi ikke. Sådan der. Der er godt nok mange skildpadder efterhånden, vil jeg sige. Total sniper, man. Hallo, jeg har ikke bestilt skildpaddesuppe i dag. Ingen skildpaddesuppe. Sådan. Skildpadder, jeg vil gerne bede om arbejdsro, tak. Arbejdsro. Jeg lover, at hvis I bare lader mig arbejde i fred, skildpadder, så kan I også få lov til at gå tilbage til, hvor I nu kom fra. Det tænker jeg, det vil I gerne, ikke? Dumme chat! Are you kidding me? En delfin? Skal jeg nu kæmpe mod en mutant delfin? Virker som om den er nemmere med sværet her. Skal lige have den her på. Sådan. Så er det delfin. Forvandlede han sig virkelig til en delfin, eller hvad? Han får mig til at udrydde alle mulige søde dyr. Sådan. Vi fik delfinen. Har vi gjort det? Har vi vundet? Congratulations, you beat Drowned Dan. Totalt stærk Alien Gaming. Okay, vi har unlocket et nyt våben. Hvad er det for et nyt våben? Skal vi prøve at se, om det ligger hernede? Hvad er det for et nyt våben, vi har unlocket? Er det... new equipment? Ender Pearl. Så har vi unlocket dem her. Okay, og snibbolde. Det er da ikke helt dårligt, venner. Men ved I, hvad der er rigtig dårligt? Det er, hvis I ikke liker den her video. Fordi hvis I ikke liker den her video, så kan jeg jo ikke vide, om I kan lide den, vel? Eller jo, ja. I skal bare like videoen, hvis I kunne lide den. Og så kan det være, at vi tager hen og besejrer de to sidste bosser. Mm-hmm. Tak fordi I så med, venner. Jeg håber, I kunne lide det. Vi ses. Hej.